Men du siger, at det er overmunden, der får mest tandsten? Ja, som regel, for de fleste hunde er det det. Hvorfor er det det? Både fordi, at i forhold til undermunden, hvor at tænderne i overmunden faktisk går ned over og ligesom har sådan tit en slibende virkning, kan man sige, så har de så også den store spytkirtel, som munder ud lige hen over de store kindtænder. Okay. Og spyttet sammensætning er også med til at danne det, der bliver god bund til for tandsten. Faktisk tror jeg, man kan se den der lille røde dut der. Det er simpelthen udmunding af spytkirtel. Aha, ja. Så det er lige heromme. Jamen, jeg er rolig nu. Man simpelthen kommer godt ind der bagved efterhånden, så man kan få lov til det. Hvor lang tid tager det, før man kan det? Det er forskelligt, hvor stor indsats man gør, og hvor lærerivrig hunden er. Men nogle gange kan det godt gå sådan, altså fra man helt starter fra bunden af, til man kommer her om bagved og får lov til at gøre det rimelig afslappet. Afslappet, sagde jeg. Der kan godt gå et par måneder. Er der nogle gange, man må opgive at lære at børste tænder på en hund? Det kan der godt være. Altså, der er nogle hunde, som, hvor man når til et vist punkt, hvor man ligesom har svært ved at komme videre. Men som regel, så kan man komme et godt stykke hen ad vejen. Og det vil sige, nogle gange er det måske ikke børst, man kan få lov at bruge, eller kun bruge på nogle af tænderne. Og så bruger man den, eller også så bruger man de her små fingertutter. Eller jeg havde en tidligere dag, som faktisk brugte en lille svamp. Og det var fint nok. Så kunne hun få lov at børste hele munden med en svamp. Og stadigvæk så får man en hjælp til den der mekaniske rensning. Så jeg vil sige, det er meget sjældent, at man slet ikke kan få lov at gøre noget som helst. Og lidt er bedre end ingenting. Lidt er bedre. Meget bedre end ingenting.